I denne video her skal vi kigge på bogføring af fakturer i regnskabsprogrammet 2014. Hvis man har købt faktureringsmodulet også, så har man mulighed for at bogføre sine fakturer herinde. Jeg kan lige vise, hvordan det ser ud, hvis man ikke har fakturalicensen. Så har man kun den her knap heroppe med regnskab, og så kan man se, så har man ikke nogen bogføring på fakturer heroppe. Men har man købt fakturprogrammet, så har man det her faneblad med bogføring af fakturer. Det hele går ud på, det er, når man har oprettet fakturen over i fakturadelen, og man har sat den til, at man har modtaget pengene over i fakturadelen, så kan man bogføre dem herover. Du kan faktisk også bogføre dem, inden at du har sat den som betalt. Og det har jeg gjort for, at jeg har skilt det hele ad, sådan at de ikke er afhængige af hinanden. Så det vil sige, hvis jeg nu bogfører dem her, den her op, det er så en faktura i euro, som er et salg til Tyskland, og det er med moms. Så kan jeg bogføre den på to måder. Jeg kan bogføre den som ikke betalt, det vil sige, jeg kan bogføre den som oprettet i systemet, eller jeg kan bogføre den direkte som betalt, altså som jeg har modtaget pengene. Jeg vælger at bogføre den som betalt, det vil sige, at jeg skal udfylde to ting heroppe. Jeg skal udfylde, hvad det er for en salgskonto, den skal på. Og i det her tilfælde er det salg i EU med moms. Og så skal jeg udfylde, hvad for en modkonto jeg har modtaget pengene på. Det er så kasse. Og så vil den så sige, men så skal vi bogføre den sådan her. Og det ser meget fornuftigt ud. Den her, det er den der indrapporteringskonto, man skal have til skat. Så det har ikke noget med regnskabet at gøre, det er sådan set bare momsregnskabet, det har med at gøre. Hvis man nu kommer til at vælge en forkert salgskonto heroppe, det vil sige, hvis jeg nu vælger, at jeg har solgt den her vare her uden moms, så vil den sige, at det kan du ikke, fordi at på den her faktura, du har valgt, faktura nummer 1, der er der moms på, og jeg skal bruge en momskonto. Så det kan man ikke. Man skal vælge en, der passer til, men du kan selvfølgelig godt vælge salg i DK med moms. Det kan den selvfølgelig ikke se, at det er udlandet, og det ikke er DK, så man skal lige selvfølgelig selv lige holde styr på, hvad der er på ens konto. Den laver en omregning af euroerne til danske kroner, og det gør den ud fra, når man fakturerer herinde, så sætter man valutaen herover, og så sætter man valutakursen her, og det er den kurs, den regner med. Det vil sige, at nu har jeg så fået de her penge her, den har genereret de her posteringer, og det siger, at det vil jeg gerne bogføre. Så trykker jeg bare hernede bogføre fakturer. Så er den bogført i systemet, og den ligger så her med de her bogføringer her. Og det samme selvfølgelig med den anden. Nu kan jeg lige prøve at bogføre den som ikke betalt. Når man bogfører den som ikke betalt, så vil den så sætte penge over på, kan I se det herinde, den vil sætte penge over på vores debit- og samlekonto, i stedet for op på kasserne op. Det er sådan set det eneste, der er forskel. Det er, at vi har oprettet den i systemet, at det er salg med moms, og så kan se, så sætter den pengene over på debit- og samlekontoen, i stedet for på kassen. Så siger man bogfører den her, så vil den stadig stå herinde, fordi vi skal stadig behandle den igen, fordi den er kun oprettet i systemet, så den er ikke helt færdig bogført. Så det vil sige, at når vi så vælger den nu, så kan vi så ikke bogføre den som ikke betalt mere, så kan vi kun bogføre den som betalt. Det er næste skridt og det sidste skridt i bogføringen af fakturen. Så vælger vi igen salg med moms, og vi vælger, at vi har fået penge ind på kassen, og så siger den, så skal den bogføre sådan her, og så opretter vi fakturen sådan der. Så er den bogført, og det er sådan set alt, man skal gøre omkring bogføringen af fakturerne.